Hej så, velkommen til GG Scooters. Altså, det er vores første video. Ja, det er GG Scooters. Det kommer til at stå for gaming. Good, I guess. Og så Scooters, det er, vi laver løbehjulsvideoer. Vlogs. Blogger, nej, det er det samme. Så laver vi gaming, for det meste mig. Jeg er mere gameren her. Jeg tror, det synes jeg. Og så laver jeg tutorials på løbehjul, og så laver jeg edits, alle mulige syge ting. Så ja, det vil bare være en lille infovideo, vi er i gang med at lave. Og kanalen kommer til at bestå af alle mulige random stuff. Så det er også ja. 6. Husk at give dit subscribe. Ja, husk subscribe, like, share, del, fortæl til alle dine venner. Alt det, der man kan gøre. Ses!